nordhistorisk arkeologi med en bachelor i nærorientalsk arkeologi. Hans speciale tog afsæt i dansk middelalderarkeologi, og i dag arbejder han også som arkeolog på Københavns Museum. Han har en profil inden for marinarkeologi og krigsarkeologi, og hans oplæg er inspireret af et projektarbejde, han har lavet på Vikingeskibsmuseet i Roskilde, og dertil også en personlig interesse for skibe, søkrig og middelalderens maritime landskaber. Udover den her museumsstilling, så er han altså også aktiv i QMAC, i netværket Kamp, og sidder også i bestyrelsen for Marinarkeologisk Udvalg under Dansk Sportsklubberforbund. I dag der skal han simpelthen tale om skibe brugt til krig igennem dansk middelalder, og jeg synes, vi skal tage rigtig godt imod Mads. Alle hører mig? Godt. Ja, så jeg skal tale så om skibe brugt til krig igennem dansk middelalder, og I kan se en flot en her fra senmiddelalderen 510. Godt. Eftersom det her er mit speciale projekt, så er der rigtig mange ting, som jeg kommer til at udlade, og der er allerede mere, jeg kommer til at springe over her. Jeg kommer til at fylde for meget information ind i mit foredrag. Men hvis I vil vide mere, så kan I finde mit speciale på Det Kongelige Biblioteks hjemmeside på PDF-fil. Mit formål, det var simpelthen, at jeg tænkte, at vi kender alle sammen langskibe, og vi kender alle sammen orlogsskibene, men de ligger henholdsvis før og efter det, vi kategoriserer som middelalderen. Så jeg tænkte, hvad med skibene, der ligger i middelalderen? Så jeg vil prøve at udfylde et potentielt krigsanalytisk hul i dansk skibshistorie. Simpelthen se på skibene og tænke, hvordan fungerer de i krig? Og min inspiration, det var delvist det projekt, jeg lavede med Roskilde Vikingeskibsmuseum, men det var også omkring den moderne danske flådeoprustning i disse, hvordan så svære tider. Ja. Og her i min problemformulering, jeg vil besvare de her spørgsmål. Hvordan er skibet brugt til krig udviklet sig gennem dansk middelalder? Hvad var skibenes funktion i krig? Hvordan blev søkrig ført i dansk middelalder? Og hvor var skibet konstrueret, som de var? Så mine metoder og teorier for det her speciale. Jeg brugte en komparativ metode af arkeologisk kildemateriale, så jeg har simpelthen undersøgt skibene ved at definere dem ud fra skibsvrag, som jeg så har valgt, cirka 6 stykker. Og skibene for perioden vil blive undersøgt og defineret, ja. Og så har vi undersøgelsen, den vil blive udført fra et krigsanalyseperspektiv, simpelthen kigge på skibene, deres konstruktioner og hvordan krigsførelse blev udført, og så se, hvordan passer de sammen, hvor gode var de til det. Og skibenes konstruktioner, ja. Okay. Sådan der. Og med min teoridel, den var lidt svag, det trak ned i karakteren desværre, men hvis jeg skulle nævne det lige nu, så vil jeg muligvis sige evolutionær teori, men jeg kan tage fejl. Så kommer vi til den del, hvor vi går igennem 1000 til 510 års dansk historie for at forstå konteksten for skibsudviklingen. Og det er en rigtig lang historie, så vi må springe en del over. Men jeg har i hvert fald defineret det som tidlig middelalder, højmiddelalder og senmiddelalder, for at få et godt overblik ud fra historiens begivenheder. Så vi har tidlig middelalder her, og hver af de forskellige sektioner har en tidslinje med nogle vigtige begivenheder på, og så er der også et kort her, der viser det mest markante af Danmarks riges udstrækning på den her periode. Det her er for eksempel Knud den Stores Nordsø-imperium. Og her i år 1000, der har vi slaget ved Svold, der kan blive nævnt senere. Så har vi højmiddelalderen, og nogle af de vigtigste begivenheder her, I kan se på kortet. Det her er det lidt mindre kendte Østersøs-imperie, der blev spredt ud med inspiration fra korstogene. Og der har vi også Valdemar Atterdag. Vi vandt Østersø-imperiet i 1200-tallet, så tabte vi det igen. Flere steder i Danmark blev pansat, og Valdemar Atterdag måtte få riget tilbage igen, inden han døde. Og da han så døde, så bliver det lidt fedt, fordi så kommer vi over til vores nummer 2 dronning i Danmarks historien. Og I kan se her, hvordan det var det rige, som Valdemar efterlod sig. For så overtog Margrethe den første showet. Og da Margrethe... Kalmarunionen blev dannet under Margrethe den første. I kan se det hele her.
Og der var også her, hvor der var mange kampe imod Hansestaderne. Og vi har et vigtigt sted i 1428, det var en lybske blokade af København i Erik af Pommerns krig mod Holsten og Hansestaderne. Og så til sidst, i den 10. august 1510, der var det kong Hans, der udnævnte Henrik Krummedige til øverste kaptajn for flåden. Og det 1510 er flådens fødselsdag, det var derfor jeg valgte datoen. År 1000 blev valgt, fordi det er sen vikingetid, det var et godt rundt dato, og det var også datoen for slaget ved Svold. Meget af det er sprunget over, men summa summarum. Vi har stærke og agerige regenter, der samler riget og magten, grebet slippe det til deres død, og så spredes magten mellem fyrsterne, indtil der kommer en ny stærk regent, der samler det hele. Og flåden er specifikt under regentens autoritet, fordi de har magten og autoriteten under loven nok til at beordre den samlet. Og Danmarks geografi, som I kan se på alle kortene, det har simpelthen gjort det en nødvendighed at have krigsskibe for invasion, forsvar og opretholdelse af riget. Det kan beskrives under termen Thessalokratia, havherredømme på græsk. Det fører sig videre til krigsførelse og våbenteknologi til søs i Nordeuropa i vores periode. Vi starter med flådestrukturen, og under flådestrukturen der er det allervigtigste ord, det er ledningsordningen. Ledningsordningen var en form for værnepligt, hvor at alle frie mænd i det danske rige på kongens ordre skulle samles med deres skibe til at danne en flåde. Det gælder både store mænd og små mænd med store og små skibe. Og den blev sidst brugt på invasionen af Gotland i 1361. Og man kan også se det på landskabet. Alle det her kort viser alle de forskellige steder i Danmark, der har stednavne med snække-ordet i. Og snække er et gammelt ord for krigsskib, så man regner med, at det her har været forskellige havne, som de skibene blev så sat ind i. Det giver mere mening, før alt det her land blev drænet for landbrug. Så med tiden, der kom der større skibe med højere lastkapacitet, også for den høje handel, der blev større. Og fordi de her skibe blev så store, så kunne almindelige folk ikke pleje og bygge de her skibe, så de nedlagde ledningsordningen og gik over til, at de havde store professionelle krigskokker bevandet med lejesoldater. Og den her type krigskokker, den gik så godt i Kaperkrigen, hvor det var dronning Margrethe, der var kæmpet imod Hansestaderne. De betalte simpelthen pirater på krigskokker til at føre sørøveri mod hinanden. Og det her billede viser så 2 krigskokker i strid, og det kunne også ligne sørøveri. Og senere så får vi så dedikerede karakskibe, lidt mere om dem senere, der er bevæbnet med krudt og kugler, men det kommer først i 1400-tallet. Den taktiske udvikling kan meget let siges med det her citat. Medieval sea battles were little more than land warfare undertaken from floating platforms. Although some maneuvering preceded combat and there might be an exchange of arrows, darts and other missiles, the result was sales by boarding and hand-to-hand combat. De havde simpelthen kanoner nok til at smadre hinandens skibe, så de sejlede op, borede og tæskede hinanden. Også der. Krudt og kugler, det var et hjælpemiddel, men igen for svagt til at ødelægge skibene helt. Og på den anden side, du vil gerne erobre skibet, så du selv kan bruge det. Det er ren økonomi. Så har vi våbenudviklingen, og det må vi gå lidt hurtigere ud over, men vi er groft sagt, der er jern- og stålvåben, og så er der krudtvåben, når det kommer til håndgivmænd. Så vi har armbrysten, der simpelthen var et masseødelæggelsesvåben i middelalderen, og den var så god at bruge på skibene, oven på kastellerne i for- og agterstavnerne deroppe i masten, at I kan se det her afbillede på Paris' boldmagerlav fra 1400-tallet. Så har vi også pladerustning og slagvåben, når de skulle bore hinanden. Og ellers har vi andet kasteskyt som jernspyd, dartpile, bue og pil. I kan også se det her på ikonografien, hvor de kæmper hinanden. Vi har buer, vi har armbryster, vi har en, der skal til at kaste en sten. Så har vi vores krudtvåben og smedet skyt. Der er en forskel. Fordi kanoner, granater, brandbomber og brandpile, senere og lundebøsser, alle mulige krudtvåben, der er blevet nævnt i historiske kilder og taget med på diverse skibe. Og brandvåben, de kan sådan set de kan bruges både mod skibene og besætningen, og det bliver også nævnt, at de kan skabe røgslør for simpelthen at beskytte sig mod selv at blive skudt. Og smedet skyt er en form for kanon, som man brugte i den her periode.
Det var simpelthen, i stedet for støbkanonen, så smed du den et hult rør, som du så kunne lave en bagladning i. Du tog en cylinder, fyldte den op med kugler og krudt, satte den ind i et hul bag kanonen, og så kunne du simpelthen tænde lunden og skyde. Det kunne hurtigt blive genladt, meget effektivt og endda godt på trang plads, men den var ikke så stabil og havde ikke god slagkraft, og den kunne springe i luften i hovedet på dig selv. Her ser I nogle af de smede skyts. Det her er en større en, der kaldes en skærftet bagladerkanon, og her har vi et mindre en, kaldet en gaffelkanon, skærpentin. Og I kan se, at den her skærpentin, den kunne simpelthen sættes oven på væggen på en af skanserne på et skib, og så kunne den drejes, og så skyde efter fjenden med den. Og krudtvåben blev brugt som til søs, som på land. Så igen, meget kort omkring slaget ved Svold. Det var et slag i år 1000, der simpelthen er et godt eksempel på langskibe i krig mod hinanden. Kort sagt, de to flåder mødtes, og så binder de simpelthen deres egne skibe sammen til en stor platform, som de så sender ind mod fjendens store flydende platform. I kan se her en kunstnerisk repræsentation af det, og så er de mindre skibe i siden, der simpelthen er udmanøvreret fjendens store flydende platform. Og når de så er snået sammen, så bruger de hinanden, skyder et par ting på hinanden, og i det hele taget slås med hinanden. Så har vi den Lybske blokade af København, som også lige kort vil blive nævnt. Den er mest af alt markant, fordi det er første gang, at krudtvåben brugt til søs er nævnt i dansk historieskrivning. Og så må vi lige gå igennem alle faktaene her, jeg beklager. Og det interessante er, at på det her tidspunkt, historieskriverne beskriver, at de kanoner, de havde, de byggede nye skanser og flydende pramme til kanonerne, frem for at have kanonerne på selve skibene. Og det har fået folk, man kan ligesom spekulere, var kanonerne for store til, at skibene kunne bruge dem, eller havde de stadigvæk små kanoner på skibene? Det er lidt usikkert. Men i hvert fald, der kommer senere, så kommer der skibe nok til at holde de store kanoner. Så er vi nået til skibe i Nordeuropa fra 1000 til 500 pi. Og her, der er der tale om groft sagt to forskellige europæiske skibstraditioner. Vi har den nordeuropæiske, og vi har den sydeuropæiske skibstradition. Og den nordeuropæiske, den udsprang fra skandinavisk eller fra keltisk kultur. Det er henholdsvis, hvor man befinder sig. Og så har vi den sydeuropæiske, der stammer fra græsk og romersk skibskonstruktion. Den nordeuropæiske, der var alle skibene, de var bygget i klink, hvorimod den sydeuropæiske, de var bygget i kravelmetoden. Og klink, det er, hvor bordplankerne overlapper hinanden. Der er desværre ikke så meget tid, så vi bliver nødt til at... Bordplankerne overlapper hinanden, og her der er plankerne glatte. Så har vi, I kan se her, hvordan de ligesom er bygget. Og vi kan også se her, at sydeuropæisk skibstradition har startet med skal først indtil 1000, og så senere til skelet først. Begge traditioner startede uafhængigt af hinanden, men så begyndte de at blande sammen, og kulminerede i 1400-tallet med bygningen af karakken, og så leder det os til de fire skibstyper brugt til krig i dansk middelalder: langskib, kokke, holk og karak. Så vi har langskibet her, det kender de fleste, et klinkbygget skib, bygget omkring en køl med de overlappende bordplanker og støttende indersider. Så centralt enkeltmastet, det var sorteret i et lavgående, smidigt og stærkt, men havde en lavere lastkapacitet og krævede godt tømmer at konstruere. Så har vi kokken. Det var mere en form for end konstruktion, der er stadig forkert der. Der startede frisisk handel, og det også kommer af den generelle stigende tendens i lastkapaciteten for skibene. Og kokken egner sig simpelthen bedre end knarren, et andet skib, et lastskib bygget med klinkmetoden, til simpelthen at transportere stigende last. Og så har vi især den hanseatiske kokke. Da Hanstederne blev opført, der byggede de kokken på en måde, som gjorde den meget mere effektiv til at transportere, og den blev så ikonisk, at de satte den på deres eget sejl. I kan også se en rekonstruktion her af en hanseatisk kokke, og en beskrivelse af, hvordan det ligesom var bladet. Holken har vi ikke noget vrag af, vi kender den kun fra skriftlige og ikonografiske kilder, men det stammer fra 800-tallet i den engelske kanal. Man kan se en afbillede på mønterne her. Den udviklede sig sammen med kokken og erstattede kokken, inden karakken kom ind.
flere ikonografier. Og vi ved ikke præcis, hvordan den var, men vi kan gætte til, at det var muligvis afstivet og mere afrundet i det. I kan se en forskel mellem kokken og en rekonstruktion af en holk her, der kunne have lidt mere last. Så kommer vi til karakken, der erstattede holken som primær last- og krigsskib. I kan se et flot billede af en karak her. Kokken kopierede italienske skibsbyggere og udviklede sig derfra. Den havde flere dæk, master, ror, latinersejl og agterstavnsror og fuld rigning. Og den var specialiseret prestigeskib til både krig og handel gennem 1300- og 1500-tallet. Det leder så langt om længe til de udvalgte skibsfrag. Roskilde 6, Skuld 5, Koldrupkokken, Skanørkokken, Anholtkanonerne og Gribshunden. Alle sammen fundet i Danmark til at repræsentere de skibe, jeg har talt om her. Vi har Roskilde 6, blev fundet af det lage Museumsøen her. Det er det længste vikingeskib, dragskib nogensinde fundet. Det er så meget, der var bevaret af det. Det var så langt, de her mål. I kan se en rekonstruktion af sproget her. Og det blev brugt til krig af magtfulde personer, ligesom Ormen den Lange, hvis jeg havde læst det. Og dragskib lavet af kvalitetstømmer. Så har vi Skulderlev 5. Det blev fundet sammen med de andre skibe, der er udstillet på Roskilde Museum. Lige her. Og det er så meget, der ligesom var bevaret af den. I kan se fotogrammatiske billeder. Det er Helge Ask-rekonstruktionen måler så meget, med cirka 30 mand. Og det her var også et krigsskib egnet til krig, kategoriseret som en snække for ledningsflåden. Det var godt konstrueret, men lavet af brugt tømmer i lappeløsninger. Så har vi Koldrupkokken, fundet i 1978 her i Nordjylland. Og der har vi kokken, hvor meget der var bevaret. Og her, vi har cirka-tal for, hvor meget kokken har målt, og hvordan kokken har set ud. Det er en mulig rekonstruktion af, hvordan kokken kunne have set ud. Og så, det var sandsynligvis et handelsskib, og der er usikkerhed omkring sejl og roer, men det er den ældste kokke, vi nogensinde har fundet. Der er forskellige udgaver omkring, hvordan sejlet har været, om det har været sideroer eller agterstavnsroer. Så har vi Skanørkokken, der blev fundet her ved Skanør Halvø i 1993. Så meget af den blev bevaret. Og her har vi en rigtig flot rekonstruktion af selve kokken, kaldet Twickham af Albogen. Og det er alle målene på den. Og det her er et godt eksempel på en hanseatisk krigskokke, der kunne fungere som kampplatform, piratskib og fragtskib. Det er simpelthen kastellerne er kæmpe fra her. Og så har vi Anholtkanonerne, og her er der rigtig her, hvor der er meget, jeg må springe over, men Anholtkanonerne var simpelthen en række kanoner, der blev fundet ved skibsvrag omkring øen her, Anholt. Og det blev fundet, det var 4 forskellige fund, så I kan se her. Og de her kanoner strækker sig fra 1516-1530, men det er de fine eksempler på skyts brugt fra 14 til 1500-tallet. Her kan I se den første kanon fundet, og forskellige kaliber. Så har vi det første Anholt-fund, der var lidt underlighed med beskrivelsen af, hvad der var først. I kan se nogle billeder her, og nogle forskellige facts omkring dem. Flere forskellige typer. Det tredje Anholt-fund, en diagram af de forskellige, alt sammen smedeskyts. Nogle af dem var beskrevet som støbejern i de historiske kilder, men vi har ikke rigtig kunne finde dem. Og der er ikke flere kanoner blevet fundet ved Anholt. De er lidt i moderne tid med sonar efter det. Men skibsfragen er ikke blevet bevaret, kun kanonerne. Og det her er den sidste kanon Valde, med så hjul og tegnet ud med skibsdæk, for ligesom at vise, hvordan det har set ud, når det blev båret af skibene. Højst sandsynligt en krigskarak. Og så er der nogle analyser og konklusioner, som jeg kom frem til. Og ja, ved vragene. De vragene på Anholt, de kunne have været Hanses krigsskibe, som han byggede i flåden, da han byggede sine skibsværfter omkring 1500-tallet. Og vi kan gøre roligt regne med, at Anholt er et farligt sted at sejle med alle de vrag. Og så har vi til sidst Gribshunden, opdaget 1971, lige her ved Sydsverige og udgravet i forskellige perioder. Det var kong Hanses personlige skib, der kender vi historien til det. Det sprang i luften, da det var forankret ude ved øen i 1495, mens han var væk. Men det er stadig meget velbevaret og har rigtig mange gode objekter. Og her kan I se en rekonstruktion af, hvordan skibet kunne have set ud. En helt ny krigskarak
Så højteknologisk er det blevet beskrevet som at komme i et rumskib, har jeg hørt. Et mægtigt krigsskib og glimrende magtsymbol. Det var ikke bare en krigsmaskine, det var et helt slot for ham og hans hof. Og så nogle diskussionspunkter. Det er måske det, der er ikke meget tid tilbage. Det kører bare? Alright. Hvis jeg lige må finde, hvad jeg har skrevet. Alright. Men kort fortalt, langskibene, som vi har, Roskilde 6 og Skuldelev 5, de kunne begge to have været aktive i Nordsøimperiet, med Snækket som et folkeskib i ledingen og Drageskibet som et fyrsteskib. De har meget til fælles i konstruktionen, til trods for deres størrelse og kvaliteten af tømmer. Og kokkerne, Koldrup og Skanørkongen, de viser et godt før- og efterbillede. Vi har den tidligste kokke, og så har vi en sen hanseatisk kokke. De præcise brugeromstændighederne af kokkerne er dog stadig usikkert. Og med hensyn til holkene, så mangler vi stadigvæk vragmateriale for at kunne sige mere. Ellers virker deres funktion ens med de hanseatiske kokker. Og så har vi skibskanonerne og karak. Anholkanonerne, de var nok båret på karakker, givet deres tidspunkt og hvor mange der var. Og de var måske under kong Hans' flåde. Og Gribsøens historie og funktion erkender vi godt. Igen, flydende borg. Og så skibene brugt til krig gennem dansk middelalder, de udviklede sig for samfundets behov og teknologiske udvikling, især omkring den stigende handel og behoven for lastkapacitet, så du kan have så mange soldater og så mange kanoner og så mange våben som overhovedet muligt, så du havde det til at kunne smide i hovedet på den anden fyr. Så mine konklusioner. Jeg vil besvare mine spørgsmål for Miniamten igen. Hvordan var skibe brugt til krig udviklet? Hvordan har skibe brugt til krig udviklet sig gennem dansk middelalder? I kan se svaret her. Og hvad var skibenes funktion i krig? I kan se svaret her. Hvordan blev søkrig ført i dansk middelalder? I kan se svaret her. Og hvorfor var skibene konstrueret som de var? Igen, svaret her. Og jeg beklager, at det afbrutter det hele, men det er, hvad der sker. Til sidst kan jeg bare sige, at dette foredrag er dedikeret til forskningsnetværket KAMP, konfliktarkæologisk møde og præsentation under Mads Dingø Jansen fra Nationalmuseet. Så hvis I er en arkæolog, der er interesseret i krigsarkæologi, så er vi det rette netværk for jer. Og jeg siger rigtig mange tak for, at I vil høre med på det her. Har I nogle spørgsmål? Ja, jeg beklager. Lad os se. Hvilket noget specifikt? Altså bare forklare lidt om det. Jo, altså det første spørgsmål... Nu skal jeg Det første spørgsmål, det var, hvordan har skibe brugt til krig udviklet sig gennem dansk middelalder? Det var simpelthen, at de har udviklet sig fra langskibe, brugt til krigertransport, at du simpelthen havde specialiseret krigsskib til at føre krig med. Du førte ikke krig med handelsskibet Knarren, medmindre du skulle få række forsyninger. Du førte krig med et langskib, hvor du kunne have alle dine våbenfører krigere. Og det kunne bruges til strandinvasioner og boringer af andre fjendtlige skibe. Men så havde brug for større lastkapacitet med tiden, der kom mere handel. Så det blev simpelthen mere kosteffektivt at save planker, bygge større og tungere skibe, der så samtidig kunne fragte last, og de kunne fragte flere mænd og flere våben. Så det var simpelthen sådan, det udviklede sig. Og hvad var skibenes funktion i krig? Og skibenes funktion var primært at transportere soldater og våben til boringerne. Og de kunne så også gå på plyndringstogter, de kunne indtage landområder, eller bore fjendtlige skibe i søkrig. Og en undertitel til det var, hvordan blev søkrig ført i dansk middelalder? Og det var simpelthen, det var ligesom landkrig, at det var bare på flydende platforme med grupper af mænd, grupper af krigere, der simpelthen banker ind i hinanden. Og så skibe blev boret og forsvaret i nærkamp, og de brugte så slagvåben og skydevåben til at såre hinanden og erobre skibet. Og krudtvåbene, de hjalp i kampens hede. De kunne ikke gøre så meget skade på skibet, men vi har nogle historiske kilder, der siger om, at de kunne ødelægge masten eller sejlene, men de kunne dræbe fjendens krigere, så det ville de i hvert fald bruge til. Og så, hvorfor var skibet konstrueret, som de var? Og igen, meget af det bygger simpelthen på kosteffektivitet.
fordi kløvede planker kræver kvalitetstømmer, men hvis du saver plankerne, så kan du bygge større og få meget billigere tømmer og lavere arbejdskraft. Så det var simpelthen den mest omkostningseffektive konstruktion til at kunne transportere mere last og have flere bevæbnede soldater, samtidig med, at de kunne kæmpe mest effektivt på skibene. Og jo større skibene var, så kunne du også bygge bedre skanser. Kasteller kaldes det i for- og agterstammen. Eller sandt? Ja? I forhold til den her beskrivning af, at det var landkrig bare på flydende platform, i den tidlige middelalder, hvordan finder du spor på det i de arkeologiske skrifter, du kigger på, eller er det mere de historiske kilder, der kan belyse det? Altså meget af det er de historiske kilder. Jeg nævnte slaget ved Svold, der er beskrevet i både Saxos Danmarkskrønike og i hvad nu hedder, Snorre Sturlasons saga omkring Olav Tryggvason. Det var der nævnte, at Olav Tryggvason havde et flot drageskib kaldet Ormen den Lange, med guldhoved og guldhale og omkring 35 meter lang. Men vi har historiske kilder, der beskriver, hvordan de gjorde det, og vi kan se på langskibene, at de havde plads til at transportere mænd eller krigere, der simpelthen kunne ro skibene og slås med skibene, og snækken skulle leve tung. Var det ikke tung? Jo, det var. Den havde en skjoldrem på siden til at bære krigernes skjolde, men det var ikke rigtig stor dybgang til at holde meget last. Så både ud fra historiske og også lidt fra det arkeologiske, der kan vi se, at det ligesom understøtter ideen om, at flydende platforme, binde dem sammen, sejle mod fjenden og så bor hinanden. Eller sådan? Jeg har også et spørgsmål til dig. Ja. Du snakker om de her skibstraditioner, og at flere af de her typer af skib både har kunnet fungere som krigs- og handelsskib i forbindelse med deres lastkapacitet. Men ud fra materialet og kendskab til skib, vil du så sige, at de først og fremmest har været krigsskibe, eller at de først og fremmest har været handelsskibe, eller om de har fungeret som begge dele i forbindelse med henholdsvis krigs- eller fredstid? Jo, altså langskibene, de var primært krigsskibe eller ledningsflåde, når man også skulle beskytte farvandene. Men når vi så kommer til Kokken og Holten, Kokken startede med at være et primært handelsskib, men den så blev ombygget, især af handelsstederne, så kunne den bruges til både handel og til krig. Den kunne simpelthen bruges samtidig, komme an på hvad tiden havde brug for. Og skanserne kunne sådan set tages af og på, det var relativt simpelt at gøre. Og det samme galt for Holten, den kunne også bruges til både krig og til fredstid. Men Karakken er lidt mere specialiseret i, at den er stor nok til og bygget til at have kanonluer. Vi har andre billeder af karakker. Noget af det er nævnt i mit speciale, som jeg ikke kunne have med her, hvor vi simpelthen ser krigskarak, der har kanonluer og flere kanoner i stillingen. Altså Gripshunden var bevæbnet med omkring 68 kanoner, hvis jeg husker rigtigt. Men de var store nok til, at de også kunne transportere last. Men karakken var mere specialiseret. Enten der havde du havde muligvis en lastkarak, hvis du var rig nok til det, eller du havde en krigskarak, der også kunne transportere last, hvis det var nødvendigt. Kan man have haft en situation, hvor det er, at man kan have haft de her skibe, hvor det har været handelsskib, der har haft kanoner på som et slags forsvar, hvis du har transporteret dyrebær last? Ja, altså det her er langt senere, men der var til visse tilfælde i 1600-tallet. En af taktikkerne, man kunne bruge til at afskrække pirater, var simpelthen at putte falske kanoner og kanonluer på sit skib, for at prøve at se ud som om, at man havde flere kanoner, end man faktisk havde. Men igen, altså efter karakken, så udviklede sig mere til de, vi kender som orlogsskibe, der havde kanoner og også kunne fragte rigtig meget last. Ja. Er der andre, der har spørgsmål? Nej, så synes jeg, vi skal give en stor hånd til Mads. Ja.